alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lunde Christian, og min kæreste Emma. Det er så her, hvor du skal komme ind. Ja, tak. Ej, det er mig. hvad var det, jeg skulle sige? Hej, Lunde. Hej. Ja, vi bringer jer en ny episode af kendte YouTuber-showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tage seriøst. Men det, jeg siger, det skal tage seriøst. Jeg er lidt nødt til at kigge på mit script, for jeg kan ikke huske, hvad jeg skal sige. Jeg kan godt huske alt mine replikker, for jeg er en Broadway-stjerne. Nå ja, det jeg ikke kunne huske at sige, det var, at hvis I ikke har set den forrige episode, så står det nede i beskrivelsen. Wow! Nå, det er mig, der starter i den første. Går du ikke lige ud? At du bør ikke gå helt ud af rummet, bare vende i hjørnet for helvede. Hvad var det, jeg skulle sige? I dag der skal vi kigge på Alberts nye sang, Drik Ud. Jeg elsker virkelig, at han flasher en bil i det her klip her. Men vi ved jo alle sammen godt, at han kun har en cykel. Var det fint nok? Ja, det var okay. Det var ikke lige Broadway material, men det var okay. Okay. Mm. Så er det dig, skat. Og hvis det nu bliver for... Ej, nu kan du ind. I'm very intimidated in person. I just think you're a very big person. Men du må gerne tage det i små bidder, hvis det bliver for meget for dit lille hoved. Små bidder? Okay, er du klar? Ja. Yes. Du må gerne køre. Jo. Fuck, hvor det nu, jeg skulle sige. Det bliver en lang aften, det her. Skal jeg bare stille mig op? Ja, du må gerne stille dig herover, så folkene faktisk kan se dig. Hvis du står... prøv lige at se her. Hvis du nu står herover... Hvad fanden får de ud af det? Alt. Altså, Jesus. Jamen, i det mindste slipper I for at se på hans klamme fjæs de næste par scener. Flyt dig. Okay, drenge og piger. Du må ikke kigge på mig. Du skal kigge der. Lige her. Hej. Okay, drenge og piger. Forestil jer lige så, at der er en person, der kommer ind i en mekaniker og siger... Der kommer ind i en mekaniker. Der er en person, der kommer ind i en mekaniker. Det er ikke det, jeg skrev. Okay, drenge og piger. Forestil jer lige, at der er en person, der kommer hen på et værksted og siger... Nå, hvordan går det så med min bil? Hvorfor kigger du på mig? Det går fint. Og så får personen selvfølgelig tilsendt denne perfekte kreation af en video. Jeg ved ikke, om Oscar ser med. Nå, en Oscar, ja. Nø! Jeg har virkelig under den editor, der skulle redigere rundt om alle de træer, mens han skulle glo på det ansigt der. Prøv at se, hvordan det er. Jeg fatter ikke, hvordan du kan bruge så lang tid. Prøv at tage lidt sammen den her gang, ikke? Hader ikke også bare det, at Albert hans venner bare prøver at være for sygt? For sygt? Og så kigger du op som om... Gud, kan du lige hjælpe mig lidt? God, please help me, I'm praying here. Du ved godt, vi bor i en lejlighed, ikke? Der er både nogen, der kan høre dig deroppe og dernede. Jeg vil helst ikke smides ud. Havde ikke også det der med, at Albert hans venner for sygt prøver at være nogle ægte slaps? Jeg tjek lige den her musik ud. Det er bare vores skid. Det er bare vores skid. Fuck, du lyder sur, når du slakker. Sådan, når du slakker, når du snakker. Når jeg slapper. Nå, skal vi ikke få høre på noget af sangen? Køb os nok din Grey Goose. Lad være med det, Albert. Grey Goose, det fucker dig for max op. Den her, den skulle være ret nem at sige. Hvis du ikke kan finde ud af det her, så er du fyret. Forresten, hvorfor ser sådan her ud, når man kan se sådan her ud? I've got beautiful hands. Lad være med at smække mig. Jeg vidste, du ville gøre det. Lad være. Lad nu være. Lad være. Hvordan så skal jeg vende? Nej, så står du mig i dilleren. Lad nu være. Jeg mener, jeg er bange. Jeg har gjort ham bange. I kan bare se angsten og ryge ud af hans øjne. Var jeg den eneste? Okay. Var jeg den eneste, der ventede på, at en kvinde ville råbe ud af vinduet i den her scene og sige, Ahmed, er du ikke snart færdig med at lege med dine venner? Jeg ved, det var lidt til at grine derovre. Maden bliver snart kold. Mor! Tag Ahmeds stemme, det der. Er det ikke sådan, Ahmed han lyder? Han lyder som, mor dog. Mor dog, hvad var det, du sagde? Mort. Altså, jeg prøver at tage det lidt seriøst nu, ellers så tror jeg ikke, folk ved, hvad fuck der sker. Hvem har egentlig gjort dig gravid, Albert? Det kunne jeg rigtig godt lide at vide. Brad Pitt! Det er Pitt! Det er Brad Pitt! Fuck, hvor fedt! Albert er ved at rejse tilbage i tiden væk fra os! Nice! Siden Albert nu skal være forældre med Brad Pitt, og han kalder sig selv for Daddy Dyrlund, gør det så Brad Pitt til...
Mommy Pet. Og Albert, skal du så ikke også lige have slået op med Sydney lige nu hvor du er sammen med Brad Pitt? Der er ikke noget med os to. Jeg er færdig med dig. Vi er friends. Nej, vi er ikke, Sydney. For du fucked up. Du fucked up i din lille hjerte. Albert, kan du forresten ikke gøre mig en tjeneste? Kan du ikke lige ringe til politiet og sige, I er psykopater, så I kan komme ind og sidde på den lukkede afdeling? Selvfølgelig kan vi det. Tak. Tusind tak. Jubi. Kan vide, hvad Albers ellers synger i videoen? Ja, det skulle da klart, når du render og smider bukserne hele tiden. Som en eller anden fucking luder. Har I forresten set det nye Sonic meme? Den meme kan man hurtigt også bruge med Albert. Hey Sydney, hvad tænker du ellers om, at Albert han har juledekorationer hængende midt i oktober måned? Hvem snakker så egentlig, som du snakker? Hey Albert, har du egentlig... Skal jeg prøve at tage den igen? Ja tak. Hey Sydney. Hey Sydney, hvad så? Hey my man, my bro. Sydney, hvad tænker du egentlig om, at ham der, hvad nu hedder, ham der ikke er ham der den anden, ham der ikke er hvad? Hvad tænker du egentlig om, at ikke Anton han? Hvad tænker du om, at ikke Anton? Sydney, hvad tænker du egentlig om, at Albert han har... Det kan jeg snart op, om du kan fyres. Nej. Sydney, hvad tænker du egentlig om, at Albert han har juledekorationer hængende midt i oktober måned? Nej, man! Der står så godt nok oppe i oktober måned, men du slipper. Kan du ikke vise os den bedste del af din sang? Altså, det som du er mest stolt af, Albert. Ja, okay. Nej, nu knurrer jeg dog. Det er ikke kun mig, der er fucking. Okay. Kan vi ikke lige hurtigt hoppe tilbage til scenen med Sydney Lee? Så vi kan give ham en Oscar for de der geniale ansigtsudtryk. Hvad tænker dit hoved egentlig, Albert, når jeg siger god lyrikskrivning? Ved små børn godt, hvad lyrik det er? Det er teksten til en sang. Den måde, du sagde det på. Det er teksten til en sang, og hvis du ikke fatter det, så er du kraftedeme dum. Wow! Jeg var alt for denne gang, drenge og Pia. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Og hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen ind. Wow! Okay, det var så alt for den her gang, drenge og Pia. Hvis I kunne lide videoen, hvis I kunne lide videoen, så husk at give den her et dislike. Og så gå ind og subscribe til min kanal, Emma Holger, verdens bedste kanal. Hvad fanden sker der? Og husk at like alle mine videoer, det vil jeg være super taknemmelig for. Og så ses vi bare i en anden video, hvor jeg har overtaget hans kanal, fordi jeg slår mig ihjel lige lidt. Hvorvel? Men der var noget mere, jeg gerne ville sige. Det er for sent nu. Jeg har allerede stoppet den her. Der er link til min kanal nede i beskrivelsen, by the way. Et stort, rødt link. Mine sociale medier er også nede i beskrivelsen. Hans sociale medier er ikke vigtige. Kan I have det godt? Må jeg godt sige det? Nej! Gå ind over dit bord. Hej. Lad mig smække mig. Jeg har sgu da ikke rørt dig. Jeg kender dig godt.